i klokken for en Rådens forsanger forhindret i dag, på grund af en rund fødselsdag. Men kære Kuti, i anledning af din runde fødselsdag skal du selvfølgelig fejres med mané, og det betyder også, at man skal sætte ordentligt. Et toiletbesøg for Kuti, det er noget helt unikt, og det blev ikke klar i et snuptag. Nej, Kuti, han forskanser sig med hans PC, og så ser familien ham ikke i et stykke tid, eller skal vi nærmere sige en popcorn-time. Nu har du ikke taget se i på toilet med filmdagen, så din hjemmebiograf for fødselsdagen har endnu ikke fået en konkurrent. Kuti, du elsker at sejle. Gerne med lidt fart og larm. Desværre så har vi ikke midler til at iværksætte fra skråt til slot, hvad angår din speedboard. Men vores støtte og symbolik skal du have som et midlertidigt plads, du så for manglende udlevelse af dit sejlerejerskab nu. Kuti, du er en farverig person. Du elsker at underholde, om det er sang, dans eller diverse uklædninger, gerne i kjole, så er du klar over det hele. Derfor skal du heller ikke snydes for det i dag. Du skal dog ikke nye navn, men derimod forhåbentlig nye det næste indslag, som er en hyldest og en kærlig hilsen i anledning af din 50-års fødselsdag. Smell.